Den kvinde er falsk, Shaman. Du kan ikke gifte dig med hende. Det var hende, der stjal dine penge og ruinerede dig. Det er rigtigt, hvad frøken LaFontaine fortæller. Hun har hjulpet os med at finde ud af, hvem denne kvinde i virkeligheden er. Esmeralda Ferret di Pietro er skuespillerinde og skal følge med os. Ja, ja, men fordi de tvang mig til det. Dem, hende og Mathias, som lige var her. Jamen, hvad er det, de siger?